Og hej og velkommen til den her video. I dag har vi en lille challenge til min fars kæreste, og hun skal spise sild, og det hader hun. Yes. Må jeg gøre det? Ja, gør det. Okay. Du vil ikke gøre det, eller hvad? Ray face. Kan du lide det? Er det dårlig ædelse? Okay, til alle jer ude skal I spise sild. Skal I spise sild, Nina? Nej, det skal I ikke. Det kan jeg godt se. Ja, hej. Ses, alle der kigger.